Grundprincippet i eftersvinget er, at catcheren skal fortsætte i den retning, man gerne vil have bolden i. I baghånden skal catcheren derfor følge den bane, man gerne vil have bolden. En god huskeregel er, at catcherhovedet skal pege mod loftet, når eftersvinget er afsluttet. Dette princip gælder i både forhånd og baghånd. Samtidig skaber eftersvinget momentum, der bliver overført til bolden, og er derfor vigtigt for den fart, bolden bliver slået med. Det er derfor vigtigt, at du som træner allerede tidligt introducerer eftersvinget som en vigtig del af spillernes tekniske udvikling.